For din hals er en halv meter nedløbsrør, og din tunge er som en galosje, når din drøvel er stor som en brioche. Rasmus, hvad vil du sige til Farø Broløb 21,5 km på rulleskøjter? Det er fuldstændig sindssygt. Altså, der er jo ikke nogen normale mennesker, der går i kast med sådan noget. Det er kun sådan nogen som Leif og Morten, der vil finde på det. Det er ikke noget for mig. Stang den en bajer, for den ikke skal helt synde hen. Mærk så, hvor den leger. Ja, nu lover den fame med halen. Niels, hvad siger du til at køre sammen med Leif og Morten til Farøs Broløb? 21 km på rulleskøjter. Jeg kan desværre ikke. Kan ikke eller vil ikke? Kan ikke. Jeg er ikke hjemme. Ej, det holder jo ikke. Nå, det var jeg, men jeg kan altså ikke ret. Det var vel nok ærgerligt. Så må vi finde nogle andre. Det må jeg. Desværre. Fint. Det er godt. Tak. Det skulle have været barberet inden, mand. Det er lige meget. Vil du ikke have en øl? Så gæk. Fra vuggen har jeg lyttet til ølhundens sukken. Hej Sus. Vi skal ud og køre Farø Broløb på rulleskøjter jo. Ud og hvad? Vi skal ud og køre Farø Broløb på rulleskøjter. Jeg har hørt om jer. Skal du være med? Nej, det skal jeg sgu ikke. Sus, hvis vi kan, så kan du også. Ja, jeg sagde faktisk til Kim, jeg har både inliner og side by side, men nej, Hvad er problemet? går I ud sådan og... Ja. Vi er jo på, følger du ikke med på vores video? Vi er på værgetur. Stop så det. Er du med, Sus? Stop så det. Sus, skal du med ud og køre? Nej. Hvorfor? Du har rulleskøjter. Ja. Inliner. Jeg har på. Det går ned ad bakke hele vejen. Sus, kom nu. Det gør det for mange. Stang den en bajer, for den ikke skal helt synde hen. Hvad laver sådan på banditter? Christian, vi kører jo Farø Broløb på rulleskøjter den 5. september. Ja. Og vi tænker os, at du skal være med. Ja. For hvis vi kan, så kan du også. Okay. Det går ikke. Det går ikke. Hvorfor? Jeg er blevet slidt op i mine ben. I din ben? Ja, mine gamle ben. Jamen, vi kører på hjul. Ja. Ligesom nu. Ja. Der er ikke en stor forskel på en traktor til rulleskøjter. Det er fuldstændig det samme. Nå, men så tager jeg traktor. Christian Nør, traktor, Farø Broløb. Båndet der strammer, hør den hulkende hæk efter hæk. Fru Agne Chemito, som beskytter den mindste moskito, tilbeder vi to. Selv en øl, hun har hjerte og de to.